dybe pendingen her. Så til du ikke leder helt over i hjørnet, så skal du rette i. Du kan godt se, at den bliver dybt, og den bliver ud af klokken. Det må bare ikke på sidelæns. Du er nødt til at prioritere. Så er du nødt til at have den på lige lidt mere på det videre. Samtidig, så er det sidste for, at du skal til at bytte lidt for en balance. Nu lige hånden, du bare rundt, og kan hele tiden rygdrage. Så vil du først ikke få at tænke lige pludselig og sådan noget. Vi kommer med trods alt det sidste, du fik i alt fra. Det skal du være med lære. Det skal ikke gå dernede på hovedet, så går bagvænden jo hele tiden op. Det er dejligt, at en hest ikke giver efter, hvis den er op ad bakken. Men hvis den er ned ad bakken, så er den bedre at få hovedet op, hvis den kommer på vej ud. Godt og stærkt, det her fisk. Samme rymme som før. Rymme. Op, og helt knap op. Hold din grænse. Helt på næste linje. Op ad bakken. Det går for fort. Bravo! Balance. Op og bakke. Støtte. Op og bakke. Straight. På højre hånd før er bedre. Det bliver igen, tror jeg. Du skal fokusere på